Måden jeg laver lykkeopslag på er ved, at jeg tager fat i garnet og slår det en halv omgang, og så sætter jeg det hen på min pind, og så trækker jeg til. Så nu har jeg altså slået en maske op med lykkeopslag. Så jeg tager fat i garnet, slår en halv omgang, så jeg får den her lykke, sætter den hen på pinden og strammer lige så stille til. Nu skal jeg have flyttet mine hvilende masker tilbage på min rundpind, så der tager jeg den pindespids, der ligger her ved den anden skulder, og så skal jeg altså bare have flyttet de her masker tilbage på pinden. Så det gør jeg ved, at jeg går ind i kantmasken, der ligger yderst mod skulderen, og så samler jeg bare maskerne op. Nu har jeg fået flyttet maskerne tilbage på rundpinden, så jeg klipper lige den her snor over og trækker den ud. Og nu skal jeg altså bare strikke videre. Så jeg tager lige mit arbejde, og så strikker jeg ret hen over alle de masker, som jeg lige har flyttet tilbage på rundpinden. Nu skal jeg lukke maskerne af på mit bagstykke, og det gør jeg ved, at jeg starter med at strikke 2 retmasker. Hvor jeg nu med venstre pind går ind i den bagerste maske på højre og trækker den hen over den anden maske. Så strikker jeg en maske mere. Og så går jeg igen ind i den bagerste maske på pinden og trækker den henover. Og det skal jeg gøre løst, så jeg skal ikke stramme alt for meget til. Så sådan fortsætter jeg bare med at strikke en ret maske, og så trække den bagerste maske henover. Når jeg skal samle masker op til min halskant, gør jeg det ved, at jeg skiftevis samler op i en ret og en vrangmaske. Og nu har jeg lagt noget garn til her, hvor jeg har garnene hængende her foran arbejdet. Og så starter jeg altså med at gå ned i en retmaske. Og som man kan se, så ligger vores retmasker her i det her perleribsmønster, hvor vrangmaskerne ligger ved siden af. Så starter med at gå ind i en retmaske, som I kan kende på, at det har det her V-udtryk. Så der går jeg bare ind i masken, og så slår jeg garnet om pinden og trækker det med ud. Så har jeg altså samlet en maske op. Jeg skal nu samle op i en vrangmaske, og jeg har som sagt lige samlet den første maske op her i en retmaske, og så kigger jeg nu på mit arbejde. Og her kan jeg se, at ved siden af retmasken, så ligger der altså en vrangmaske her. Så der tager jeg min pind og går ind i masken på samme måde som ved retmasken, slår garnet om pinden og trækker med igennem. Så går jeg ind i næste retmaske, jeg kan se. Så der kigger jeg efter den her række kun med V'er hele vejen ned. Den ligger her. Går ind i den næste vrangmaske. Nu har jeg fået samlet masker op til min hals. Og det er altså vigtigt, at det er et lige antal, man har samlet op.
til når man skal i gang med at strikke drejet rib. Så nu placerer jeg lige min maskemarkør, og så skal jeg i gang med at strikke drejet rib. Og det gør jeg ved, at jeg skiftevis strikker en drejet retmaske og en drejet vrangmaske. Når jeg skal strikke en drejet retmaske, så går jeg om i maskens bagerste led. Så i stedet for at jeg strikker den ret ved at gå ind i masken foran, så skal jeg altså nu ind på maskens bagside herom i det bagerste led. Så der stikker jeg pinden ind, og så slår jeg garnet om pinden og trækker med ud. Når jeg skal strikke en drejet vrangmaske, så gør jeg det også herom i maskens bagerste led. Så der tager jeg garnet foran pinden, og så skal jeg altså gå baglæns ind i masken. Sådan. Og så slår jeg garnet om pinden, og nu skal jeg så have min maske igennem det her hul, og så trækker jeg den af. Når jeg skal hæfte garn ind og gøre det på den måde, at jeg tråder min uldnål, og så skal jeg altså have syet frem og tilbage i de her masker, for at fæstne garnet. Så der stikker jeg lige min maske ind her, hvor vi har de her vrangmaskebobler liggende lidt på skift, som man kan se. Så der går jeg ind i 1, 2, 3, 4. Og så syr jeg ned i rækken ved siden af, hvor jeg også syr igennem 4 masker. Og så trækker jeg mit garn igennem. Og nu syr jeg så retur i den række, jeg lige har syet igennem nu. Men jeg springer den sidste maske over, hvor garnet kommer igennem nu. Så jeg springer altså den her maske over, og så går jeg ind i de andre masker og trækker garnet med. Og så skal jeg bare have klippet garnenden. Så. Når jeg skal fæstne min garnende her ved min opslagskant, så tråder jeg lige min uldnål, og så ligger min opslagskant altså her langs halsåbningen eller halskanten. Så nu der stikker jeg lige min nål ind i masken ved siden af, og trækker den halvt igennem, så jeg altså stadig har sådan en lille lykke her, hvor jeg lige kan stikke min nål igennem. Og så strammer jeg bare lige så stille til, for at jeg ved, at nu giver den sig ikke mere. Og så syr jeg bare frem og tilbage i de næste masker, hvor vi har samlet op. Og det gør jeg bare lige ved 4-5 masker. Der syr jeg altså i den her kant, der sådan stikker lidt ud fra det andet strik, hvis man kan fornemme det. Og så syr jeg retur igen. Og så syr jeg lige ned i maskerækken, der ligger her under, hvor jeg er nu. Så, og så skal jeg bare have klippet garnet.